Morgen på Gråsten Rideskole. Morgen. Pernille Ørum er ved at gøre klar til dagens første ridetur. Nej, du rider klokken, hvad sagde jeg? 9:30, 9:30. Pernille er i gang med en dag, der som stort set de fleste dage er fyldt med det, hun holder rigtig meget af, nemlig heste. De betyder rigtig meget, for de fylder jo rigtig meget i hverdagen for mig. Eftersom det både er hobby og arbejde, ikke? Det fylder både i hverdagen og i weekenderne. Interessen for heste har Pernille altid haft, men først som 9-årig overgav forældrene sig. Jeg har nemlig en far, der er læge, og har set alle de ulykker, heste kunne bringe. Pernille er ikke flasket op med livet i landlige omgivelser. Og jeg er altså født i byen, jeg er ikke fra landet, og vi har ikke haft heste i baghaven eller noget som helst. Men det har bare været sådan noget Djurs Sommerland og Jesperhus Blomsterpark og sådan noget, hvor vi nu kunne opdrive en hest, ikke også? Pernille udviklede sig med sin sport og tog derfor det valg, at hun ville kombinere hobby og levevej. Jeg følte lidt, det var min eneste mulighed for at ride videre, dengang mine forældre de lukkede pengepunkten. Så tænkte jeg, at jeg var nødt til at gøre det til en levevej, ikke også? For jeg kunne hurtigt godt regne ud, at den slags penge, der skal tjenes for at have råd til at holde hest, og så tiden også med et fuldtidsarbejde, og det kunne ikke lade sig gøre. Altså. Tydeligt tilbage. Og al den tid, Pernille har brugt på hestene, Vente igen. har været med til at give hende den erfaring, der gør hende til en eftertragtet underviser. Jeg kan godt lide den der pingpong, man får jeg har med mine ryttere, specielt når man har undervist dem igennem længere tid. Så det egentlig mere bliver til dialog, frem for bare decideret undervisning. Godt lide, at vi har sådan lidt en snak om, hvordan tingene hænger sammen. Ja, vente, rid frem til hånden. Pernilles vedholdenhed har ført til sejr i utallige klasser, senest ved begge Grand Prix-klasser ved landstævnet i Sundeved. Må jeg ikke lige prøve den nu? Og på baggrund af de resultater kom Pernille i betragtning til en mulig plads på landsholdet. Jeg fik en mail om, at jeg måtte prøve at få lov at være med til træningssamlingerne med Rudolf Seilinger. Landsholdssamlingerne foregår over 2 dage i Middelfart, og der er kun én ting på programmet. Og så rider vi. 1 og 1. En halv time ad gangen i 2 dage. Og så sidder Seilinger og kigger, ja, og siger noget, når der er behov. Fremtiden ser dermed lys ud for Pernille og ridesporten. Og når spørgsmålet stilles, om der er heste med i billedet om 10 år, er svaret straks. Ja, det er det. Forhåbentlig.